Goddag, goddag. Som I ser, så er dette firma Pixmania. Dem har jeg desværre været så uheldig, at jeg har bestilt noget igennem. Desværre så har jeg ikke modtaget noget, det jeg har bestilt. Og nu kommer der lige et klip om et øjeblik, hvor der står lidt andet information også. Og det er, at som I ser også dokumenteret her lige om et øjeblik, så blev det bestilt allerede den 7. i 5. og 2008, som 12.04.30. Og ifølge deres egne oplysninger, som også bliver dokumenteret lige om et øjeblik, nemlig lige her, så påstår de jo selv, at de leverer det inden for 2 til 3 dage. Men i dag, den 13. i 5. 08, her kl. Cirka 20 om aftenen, og sådan noget, ja, der er jeg stadigvæk ikke modtaget det, jeg har bestilt. Så konklusion, lad være med at bestille noget ved pixmania.com.